Cortrium er en af de danske health-tech-virksomheder, der har opnået den CE-mærkning, der gør det muligt at markedsføre deres produkt i EU. Cortrium er en opstartsvirksomhed, som nu er 3 år gammel. Den har 7 ansatte. Det er læger, det er ingeniører, det er businessfolk. Vores produkt det er en sensor, som måler hjerterytme, den måler respiration, altså åndedrag per minut, og så måler den temperatur i én enhed. CE-mærket, der viser, at udstyret lever op til lovgivningen for medicinsk udstyr i EU, har stor betydning for virksomheden. Med et CE-mærke kan man sælge i hele Europa. CE-mærket er ikke bare et stempel på et dokument. Det er jo også en kvalitetssikring af, at det man laver faktisk kan anvendes på patienter, og det er til at stole på. Processen med at opnå en CE-godkendelse var omfattende, og produktet skulle blandt andet igennem en lang række testfaser for at dokumentere produktets kvalitet, sikkerhed og ydeevne. CE-mærkningen går i al sin enkelhed ud på, at man dokumenterer, hvad man laver i forhold til krav og lovgivning. Man tester det på et laboratorium, så det ikke er en selv, der siger, at det overholder vi. Og derudover er der en notified body, som er akkrediteret til at godkende dels det dokumentation, man selv har leveret, dels de eksterne test, der er lavet på et laboratorium. Og det er det, der i sidste ende giver et stempel på et papir, hvor der står CE-mærkning. Medicinsk udstyr er inddelt i 4 risikoklasser. Der findes 4 klasser inden for CE-mærkning. Der findes det helt enkle udstyr. Altså et plaster for eksempel skal også CE-mærkes. Det er klasse 1. Så findes der en klasse 2, som er opdelt i A og B. A, det er, hvis man alene måler på patientens tilstand. Klasse 2B, det handler også om, at udstyret siger noget om man har en bestemt sygdom, når man måler. Klasse 3, der bruger man nålekriteriet. Alt, hvad der er inde under huden, skal klassificeres efter klasse 3. Som en del af processen blev Cortriums produkt testet på et laboratorium. På et laboratorium, der tester man for de risici, der kan være ved at bruge et produkt som vores. Har man et batteri i, jamen, hvordan oplades det? Kan batteriet komme i kontakt med huden? Det må det ikke. De går ind og tester alle mulige og umulige vinkler på, hvordan kan en læge, sygeplejerske eller en patient komme til at bruge det her, og måske misbruge det. Vejen til CE-mærkning har været både lang og dyr for virksomheden. Processen for at få et CE-mærke er for alle virksomheder, inklusive vores, en lang proces. For os har den taget cirka 13 måneder fra, hvor vi startede, siger nu går vi i gang, nu har vi ressourcerne, nu har vi et produkt, vi ved, vi vil sende på markedet, til at vi havde CE-mærket hjemme. CE-mærkningen koster penge, mange penge, fordi det siger sig selv, at når man skal leve op til al europæisk lovgivning, så kan man i en opstartsvirksomhed som vores virksomhed på 7 personer ikke have alle kompetencer in-house. Det hårde arbejde har været det hele værd for Cortrium. Med den her CE-mærkning, som Cortrium har fået, så er vi klar til at sælge vores produkt. Vi er klar til at gå ud i markedet og sige, at vi har et fantastisk produkt. Det er blevet testet på hospitaler. Der er kommet en pissegod feedback på det. Nu kan vi sælge det. Det er en videre skridt på den rejse, det er at starte en virksomhed. Cortriums direktør Jakob Erik Nielsen har et godt råd til andre virksomheder, der overvejer en CE-mærkning. Start med at lave produktet. Find ud af, om det overhovedet kan bruges, om det er overhovedet interessant. Find ud af, om læger, sygeplejersker, patienter umiddelbart er begejstrede for det. Derefter så går du i gang med en CE-mærkning. Altså, du går ikke i gang med CE-mærkningen før man ved, at det her er interessant.